Er nogle skymlinger her? Jeg har fået nogle skymlinger her. Hej, Peter. Hej, Søren. Går det bra? Hej, hej, hej. Hej, siger det, tænker. Kommer vi også forbi her? Må tro, kommer jo forbi her. Ja, flink jente. Ja. Hoppi, kommer du også? Juhu! Flinkis er dere også. Ja, dere er flinkis er dere også. Ja. Ja, dere er dyktig. Ja. Ah, vi gikk bra.